Den lover jeg. Goddag og velkommen til det er Chili Far, og det er BS, jeg har her ved min side. Vi vil godt sidde og spise noget chili, og det gode ved det er, at BS, kan du godt lide chili? Nej. Det er ikke rigtig sådan. Jeg har det også sådan lige, jeg kan heller ikke rigtig lide chili. Så det er jo godt, og foran os her, der har vi så en habanero. Det er sådan en af verdens stærkeste chilier, som vi har tænkt os at nappe lidt af. Der må jeg sige, vi har måske ikke planer om at spise det hele. Kan det passe? BS? Eller hvad? Ja. Så hvilken en skal vi vælge? Skal vi vælge den her, eller skal vi vælge den her så? Det er jo sådan lidt op til dig. Det er svært at vælge, ja, om det skal være den der eller den der. Med det store udvalg der, så tænker man også bare, hold da op da, hvad skal man gøre? Jeg tror, vi tager det. Ja, jamen, så gør vi det, så det er jeg glad for, at du siger så skal vi lige hurtigt her, og så skal vi lige toppen af her. Sådan her. Så, og så tager vi lige, bare for synets skyld, så tager vi lige sådan en ting her, og en ting her. Og så må du faktisk selv vælge, vil du have de her 2 stykker her, eller vil du have det her stykke her? Jeg prøver at tage det her stykke. Tager du det store stykke der? Ja, men jeg må ikke. Okay, godt så. Jamen, skal vi så hoppe ud i det? Gå til stålet, som man siger. Og der kerner det hele. Der er kerner det hele, det skal bare ned. Og man skal ikke gnide sig i øjnene. Og så siger du skål. Ikke noget med at gnide sig i øjnene, nej. Skål. Skål, og så ind i munden. Eller BS mener. Så. Den er stærk. Og der skal bare tykkes, ikke? Så det var en af de eksempler på, at at det er hårdt at være BS, og så vil vi godt sige tak for det. Ved du ikke, at BS kan gøre lidt chili?